Hey, hvad så derude? I dag der skal vi lave en lidt anderledes video. Jeg har glædet mig sindssygt meget. Har du ikke også glædet dig, Marcus? Jeg har glædet mig rigtig meget, fordi det her, det bliver godt. I dag, der er vi simpelthen, der sker noget crazy. Vi er blevet inviteret over hos Pete. Pete han skrev til os og spurgte, Abba, kunne du tænke dig at komme over og spille noget FIFA og hygge? Fordi Pete han har fulgt med på vores, eller mine videoer i noget tid. Og til jer der ikke lige ved, hvem Pete er. Pete han har været med i et program, der hedder De Sjældne Danskere, hvor han kæmper lidt med noget sygdom og sådan noget der. Så selvfølgelig vil vi komme over og chille i dag med Pete og have det mega nice og spille lidt FIFA. Så jeg tror, det bliver en sindssygt hyggelig dag. Og jeg glæder mig monster meget til at chille med Pete, hygge sig og have det mega nice. Jeg tror, det bliver rigtig hyggeligt. Hej. Kom indenfor. Super. Hej, Pete. Hej. Hej, venner, mand. Hej. Skal vi lige lukke den? Hvad så, Pete? Hej. Hej, jeg er Pete. Hvad hedder lillebror? Arretto. Arretto, mand. Hvor er du, Arretto? Her. Skal vi af med skolen? Nej. Ej, hvor hyggeligt, mand. Har du glædet dig? Så skal vi spille lidt FIFA til. Ja. Hvad er det? Ikke så meget. Kan du spille klavier? Ja. Må jeg høre? Det er sgu da godt, det der. Ja. Så kom, vi går ind på værelset. Må jeg sige, hvad der sker nu, Pete? Det, der sker, det er, at vi har fået... Hvad er det, Pete? Faktisk Conny. Hvorfor? Fordi du er vokset i det. Jeg elsker faktisk Conny, og Pete han ved det. Så han har valgt at købe faktisk Conny. Er det første gang, du smager det? Ja. Hvor skal vi smage det? Ja. Det er meget sukkeragtigt, ikke? Jo. Det kan du ikke lide? Det stikker i hvert fald på tungen. Nå, det stikker meget på tungen? Ja. Ja, er det godt? En pige, må vi måske få en rundvisning på dit værelse? Ja. Til at vise det rundt? Hvis du vil vise os noget? Ja. Skal I holde den der? Ja. Altså, det er første gang, jeg smager vores kunde. Det er første gang. Du åbner bare, Pete. Jeg er nok til pisse nogen. Her har vi min seng og min computer og min anden computer med fjernsyn. Og så med, hvor jeg har alle mine billeder. Og en fodboldtrøje. Voldemorts tryllestav. Er det Voldemorts rigtige? Ja. Og bare kadaver. Så tør man ikke den? Ja. Hvad har du mere, Pete? Et andet skab. Det er ham fra fjernsynet. Bo. Må vi se Bo, Pete? Ja. Er det din yndlingsbamse, Pete? Ja. Bo. Bo. Du har ikke set Klovn henne? Nej. Okay. Så Markus han spiller også Bo i Klovn. Det har du ikke set? Nej. Nej, det tror jeg ikke. Og så har jeg et billede af en Klovn der. Så har du billede af en Klovn der? En stjernekikker. En globus, som ikke rigtig virker. Den virker ikke? Jeg har rigtig meget herinde. Hvad står der? Der står Pete. Det er bare forbudt. Er det ikke forbudt, så fordi man ikke må komme ind? Ja, det er bare fordi, at jeg skulle have stået min lillebror adgang forbudt, fordi han kommer ind hele tiden. Gør han det? Ja. Det er for meget, ikke? Selv når jeg ligger og slapper af, og der kan få stort til min hånd. Fuck. Det er virkelig godt. Så er det her, vi skal sidde og spille FIFA med Pete? Ja. Det er jeg bare klar til. Jeg siger 100 på, at jeg slår dig, Pete. Nej, men det kan du godt spille på. Pete, kom her, så søger vi en sang. Det er en gammel en. Kan du synge den? Lidt. Du vil løbe hurtigt væk. Mom again. Du vil ikke hvad? Du vil kæreste. Ikke have kæreste. Du vil stille mig et smør. Og sende med mig. Kan du hellere dreng, Pete? Ja, det kan jeg. Og hvad? Og kraftig pussy parfum. Ja, ja. Og hun vil ikke engang snakke. Hjem og brænde til og hvad er det, hun vil have? Hun vil hold kæft, hvor var det sejt, det der, Pete. Det var fandme sejt, det der. Det var Pete, high five for det der. Hold kæft, hvor var det sejt, mand. Du er en sand musiker nu, ikke? Ja. Til venner for livet også? Ja. Op, okay. Er det din yndlingssang? Ja, det er min yndlingssang. Du har set, jeg kom ud med en film, ikke, Pete? Ja. Ja. Nu har jeg hele verden her i min hånd. Uden dem jeg hænger sammen med. Syg Pete. Jeg synes at det er det, du kan fyrste sted. Pete, hvor er det fucking sejt det der, mand. Vi er nødt til at have et håndtegn. Ja. Hvad skal det være? Jeg vælger noget, vi laver, og så vælger du noget, vi laver. Okay? Ja. Først gør vi sådan her. Har vi 10 hånd? Hvad skal vi så? Ja, sådan her. Er den fed? Ja. Okay, det her. Der. Albu.
Og det var for pigen, mand. Hvor snart er det tid til at spille FIFA, Pete? Ja. Er det ikke det? Jo. Venner for livet. Så vi får ostepops? Ja. Det er Pete's yndlings. Altså, Pete. Hey. Det er fordi, jeg tænkte, om vi skulle spille om noget. Hvad er der? Vi spiller med is eller sådan noget. I har ikke sådan nogle is-ting i nærheden. Nå, har I det? Jamen, det kan vi sange til, at vi spiller med is. Skal vi have noget faktisk konjak? Vil du smage igen? Skål! Skål. Bobler det stadig på din tunge? Ja, jeg tror, at du vil være vant til det. Du vil være vant til det? Ej, er det nu, vi kører? Ja. Nu finder vi ud af, hvem er bedst, Albert eller Pete. Og mig og Pete, vi har lige aftalt, at vinderen får en is. Yes. Ja. Så skal der vindes. Vinderen skal have en is. Okay, så spiller vi. Hvor skal jeg hen? Hvilket land vil du være, Pete? Jeg er Costa Rica. Portugal, så tager jeg Portugal. Jeg er ikke så god til FIFA, men jeg vinder over Pete, det er 100. Det er dig, der giver mig is, Pete. Tror du vinder? Jeg har i hvert fald taget ret mange i det her spil. Har også taget din far og sådan noget? Han spiller kun computer. Ja, okay. Der er Ronaldo, og det er min unge spil. Ja, ja! Nej! Jo, okay. Ej, nej! Hvad sker der? Hvad er der? Outside? Tror du, outside? Nej, du skal ikke tage den, Pete. Nej, Pete, jeg tager den nu. Jeg skal ikke. Hvad fanden? Der er lige ved at score. Væk med. Jeg scorer nu, Pete. Er du sikker? Ja. Ej! Du får ikke lov. Nej. Var den ind, Skål! Outside! Nej, det mener de ikke. Du er lige ved at score. Så får du ikke lov til det, Pete. Nej. Nej! For fanden da. Er det på den? Gør det altid det, når du scorer? Ja. Hold kæft noget lort, Pete. Yes. Hvad er det, du har spurgt? Skål, Pete. Skål. Er det lønne slik? Ja. Okay. Nej. Hvad sker der? Jeg tabler ham bare. Hvad tager vi nu? Jeg har det nu. Jeg skal bare få noget af dig. Så 1-0 lige nu. Du har ikke været rent om der. Ej. Nej. Så. Nej. Pete, jeg gider ikke. Jeg vil ikke. 2-0, ikke? Du kan jo godt noget at komme. Der er ikke noget at gøre, jo. Nej. Hvad laver du? Jeg er på mål. Scorer du igen? Ja, jeg scorer igen. Altså, jeg kan godt finde ud af, at det er på rigtigt. Jeg ved ikke, hvordan man dabber i FIFA. Køb, jeg kan stadig nå det. 3 mål. Jeg kan stadig nå det, selvfølgelig. Pete. Nej. Ej. Prøv at trykke på firkanten, hvor du er ude siden. Det er Pepe. Pepe. Nej. Pete. Ronaldo. Nej. Ja. What? Jeg kan stadig nå det, Pete. Så er der heller. Der er heller nu? Ja, heller nu. Nej. Kampen er slut. Det er sådan, jeg vandt. Hold nu kæft, mand. Okay, Pete han vandt. Så giver jeg sgu en is. Jeg giver en is. Lækkert. Men kæft, du er også god til FIFA. Hold nu op. Hvad laver du der, Pete? Det er her. Har du en sejrstans? Og kan du den? Kan du den? Ja. Kaminaki. Din her er 5-1. Var ikke det, det endte med? Jo, 5-1. Hvem var den? Portugal. Jeg skal lægge her. Vinder jeg den gang, ikke? Tror du, det er en fed jakke? Skal vi tage et selfie i spejlet her? Slap øjentegn. Jeg vil også have sådan en læderjakke, mand. Du har fandme også en, Magnus. Jeg har også en. Læderjakkerne. Så den her vej. Off we go. Kan lave Superman, mand. Is til Pete. Ja. Det var mig. Det var sgu da sjovt, var Pete? Ja. Så vandt du. Så går vi. Ja. Hvad vil en af dine videoer, mine yndlingsvideoer, Pete? Det vil jeg godt sige, jeg har 24 timer dribler væk. Den kunne du godt lide. Ja. Prøv at. Det er det, man kan fik tage ud for at komme ud i regnen. Der kan vi få lov at komme ud i regnen. Hej. Hej. Dans. Der. Hej. Kan du? Yes, så er vi her. Pete, han har vundet en is. Man kan ikke få sådan en med 10 kugler, hvis man kan gøre det. 10 kugler? Ja, hvad vil du have for nogle kugler? Jordbær, hvis du har det. Har I jordbær? Ja. Bare jordbær? Jordbær. Hvad vil du mere have efter, Pete? Jeg kan godt lide jordbær. Du kan ikke lide andet end jordbær? Nej, jordbær er en. Ja, kan vi jobbe i. Kan du lide flødebolle, Pete? Ja, nice.
skulle ikke lige regne med at vinde. Nej, det var fedt, ikke? Det var fedt. Da-da-da. Så er der is til Pete. Hvad siger du så, hva'? Jeg er stor. Må jeg smage den lige? Den er god. Farten holder. Er den bedste is, du nogensinde har fået? Ja, det er godt. Sådan er det, når du vandt i FIFA, Pete. Her. Du snakker om tidligere, at din yndlingssang er Venner for livet. Og jeg kommer ud med en film her, 4. oktober. Ved du det? Ja. Og jeg har faktisk snakket med dem, jeg laver filmen med, Pete. Og vi vil gerne give dig nogle billetter til gallapremieren. Så du kan komme ind og se den. Vil du det? Mm. Premiere, fint tøj, det er helt store. Mm. Yes. Det bliver hyggeligt, mand. Hvad synes du om dagen, Pete? Bare god. Jeg må skulle sige, jeg havde ikke lige regnet med, at jeg ville vinde. Nej. Jeg havde faktisk regnet med at tage. Men så vandt du, så fik du en is. Godt, godt, sko. Hvad laver du, Pete? Det har været sindssygt fedt. Jeg havde regnet med at både og troet. Altså, oh my god. Jeg havde bare gået hele dagen og troet, okay, nu taber jeg. Men nej, jeg vandt sgu. Og så får man sgu is. Det var heldigt, at jeg vandt, for jeg har heller ikke fået penge. Jeg har ikke rigtig nogen penge. Nu føles det lettere. Nu er det lettere, ikke? Men du glæder dig til gallapremiere, Pete? Yes. Pete, jeg vil bare sige til dig, at du er fucking sej, mand. Fuck, hvor er det sejt. Skal vi køre hjem af? Yes. Jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt ja. Skal vi op her? Skal vi op her? Tak for det. Hej. Jeg var bare bedst på Du er glad, Pete? Ja. Jamen Pete, skal vi så ikke bare slutte videoen? Vil du slutte videoen først, Pete? Så siger bare tak, fordi I så med. Så slutter du bare, Pete. Ja. Tak, fordi I så med. Jeg har været verdensmester, og tak, fordi du kom. Husk at like. Er det godt, jeg har kommet i dag, Pete? Yes. Tak, fordi I så med. Vi ses. Vi ses. Hej. Så laver vi lige vores handtime, Pete. Hey. Mod du endelig. Kom til. Hvor? Her i min hånd. Okay, i din hånd, ja. Men en ting gør, var det bliver sammen med. Kom så, Pete. Vi er venner for livet. Åh, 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 åh. Venner for livet.